Goddag, John. Goddag, Lene. Goddag, Eivind. Goddag. Ja, du troede måske, de var døde, de små byer. God dag. Nogen er måske. Farvel, tak. Hey, Seul. Der er ham over. Ja. De siger, de er midt i alt det, alle vi andre kører langt efter. Alle kender alle, og det er fantastisk. Ja. De har deres egen skole. De har en SFO. De har endda en børnehave. Får du den lige bidt helt i stykker? Det er også nødvendigt. For Lars her og alle hans marker, de bliver flere og flere. Sammenholdet, det synes jeg, det bærer præg af, at vi gerne vil hinanden. Og at vi gerne vil lave aktiviteter for hinanden, og hvor folk er også rigtig gode til at bakke op om tingene, som der sker. For eksempel frugtdamerne, som sørger for frugt til alle ungerne. De henter dem også. Skal vi gå lige så pænt? Om i børnehaven og tager dem med til gymnastik. Når man vil have sådan små nogen, der går til det, de kan jo ikke helt klare sig selv. Og når forældrene så har fri, så spiser de sammen og laver mere gymnastik. Ja, man bliver helt forpustet. Vi har nogle gode ting, som gør, at det er værd at være i Seul også. For eksempel en masse foreninger. For eksempel ruller flere end 60 firmabiler hver dag ud af byen. Det er fantastisk, fordi der er virkelig muligheder. Jeg kender flere her omkring, der har startet op for sig selv og fået en god, sund forretning ud af det ved at være lokal. Godt, så der var altså en skole. Der var en hal. Ja. Der var en købmand og plejehjem. Der var rasende mange aktiviteter. En scene sågar. Natur og sammenhold. Et hus koster en bondegård. Der er en halv time til 75.000 arbejdspladser i Struer, Holstebro, Skive, Viborg og Herning. Så er man tryg her. Jeg kan komme til Holstebro og tænke, nej, nu tror jeg vil hjem igen. Og midt i alt det, vi andre kører langt efter. Det er de vist.